Hej, det jeg vil forsøge her, det er at prøve at vise turbo-udgaven af, hvordan vi får sat starten af vores opgave op. Altså vi får det her med resumé og indholdsfortegnelse ind, uden at den er DMA i indholdsfortegnelsen, og at vi får nummerering på, på vores afsnit. Så for at gøre det, så laver jeg lige et nyt Word-dokument, og resuméet er jo en af de første ting, der skal være med. Og herefter vil vi så have vores indholdsfortegnelse. Jeg tager bare den første her. Og den laver fejl, fordi vi ikke har noget endnu. Efter min indholdsfortegnelse, så vil der komme en indledning. Efter indledningen vil der komme metodeovervejelser. Under metodeovervejelser vil jeg måske have et afsnit om de metoder, jeg bruger til afsætning, og måske specifikt en SWOT-analyse eller et eller andet. Og så siger vi, at vi måske har noget om BØ. Og så på et eller andet tidspunkt, så vil der komme noget redegørelse, eller en virksomhedskarakteristik, eller et eller andet. Nu skal jeg bare og så videre. Så nu har jeg sådan starten på det her. Så først og fremmest vil jeg vælge at begynde at kigge på, okay, hvordan vil jeg gerne have, at min hovedoverskrifter skal være min overskrift 1 år. Så det her, det er det Word kommer med standard. Det er totalt fint. En ting, jeg gerne vil have tilføjet, det er, at jeg vil gerne have tilføjet det her med nummerering. Så nede i venstre hjørne her, under redigere typografi, vælger jeg nummerering. Og så skal den stå på flere niveauer. Jeg vælger nummerering med flere niveauer. Den her med 1, 1, 1, 1, 1, 1. Trykker OK. Og så burde alle mine, overskrift 1 komme til at se sådan her. Afsætning under metodeovervejelser, det skal være overskrift 2. Der skal jeg også have nummerering på. Så jeg finder overskrift 2 heroppe. Højreklik, redigere. Formater, der vil jeg have nummerering. Der vil jeg også have nummerering i flere niveauer. Og tallene passer umiddelbart. SWOT vil være en 3'er. Og nu ligner det Word har forstået, at der skal tal på. Men ellers vil jeg gøre det samme der. Det her vil være en overskrift 2. Redegørelse, der er vi så tilbage ved en overskrift 1. Og så videre dernede af, det vil så også være overskrift 1'er. Nu vil jeg så gå og opdatere min indholdsfortegnelse. Og egentlig så begynder det der nærmest det vi gerne vil have. Dog er indholdsfortegnelsen lige noget med oppe i indholdsfortegnelsen. Og det vil vi faktisk ikke gerne have. Og det vi så kan gøre, det er, hvis man kigger her under alle vores typografier, så har vi her overskrift 1, altså dem der er i niveauer. Og tilsvarende hernede har vi en, der hedder overskrift. Den her overskrift er ikke en del af dem heroppe. Så de fungerer egentlig på den måde, at hvis vi går ind og kigger her, så er overskrift-typografien her baseret på overskrift 1. Så når vi ændrer overskrift 1, ændrer vi også den her. Men når vi ændrer den her, ændrer vi ikke overskrift 1. Så det vil sige, at hvis vi for eksempel vælger her, og gå ind og sige, jamen her vil vi ikke have nummerering, så ændrer det kun den her overskrift, ikke de andre. Og tilsvarende under referencer, er der en, der hedder tilføj tekst, hvor vi kan sige, at den ikke skal vises i indholdsfortegnelsen. Hvis den står på niveau 8, så ser vi, vis ikke her. Og den her overskrift, skal jeg lige se, om jeg kan komme ud af den her, den kan vi så også bruge oppe på vores resumé. Så ikke en overskrift 1, 2 eller 3, men den der bare hedder overskrift. Og så på den måde har vi det sat op, så vi har vores nummerering der, hvor vi skal have nummerering. Og indledningen bliver sektion nummer 1, metode bliver 2 og så videre dernede af. God idé lige at dobbelttjekke det her. Men det er sådan set tanken. Og herfra vil vi jo så kunne begynde at sætte sidehoved og sidefod og så videre op.